September bliver en begivenhedsrig måned for Odenses mange studerende. Der er nemlig udsigt til to kæmpe store oplevelser her i byen. Jeg spørger jer om noget. Er der nogen af jer, der er... I bor i Odense? Ja. Nej. Jeg bor her. Er I studerende? Ikke endnu. Ikke endnu, man skal til at studere. Ja. I september måned, der sker der noget her i Odense. Ved I, hvad det kunne være? Nej. Jeg ved ikke. Nå, ikke umiddelbart nej. Det fjerneste? Nej. Her til september, der sker der noget for Odense studerende her i byen. Kan I komme i tanke om, hvad det er for noget? Det kunne være, at det var det nye studenterhus. Altså, der kommer et nyt studenterhus. Der kan ske. Så holder det studiestart. Tak skal I have. Den 5. september præsenterer Albani Live og Studenterhuset Odense Studiestartsfesten 2013. Den foregår her i Albani Bryggerierne, og her kan du blandt andet møde Barbara Moleko, Klumpen og Raske Penge og tusindvis af andre odenseanske studerende. Så jeg glæder mig til at guide jer igennem en helt utrolig fantastisk aften. Vi ses den 5. september. Men inden da, nemlig den 2. september, der er du kommet til åbningsfest på Odenses nye studenterhus her på Brands Passage. Og der er det så Huxi Bak, som bliver valgt som konferencier. Men derudover, så vil der være fest og musik og mad, så der er alt mulig grund til at kigge forbi studenterhuset, når vi åbner det den 2. september. Og husk også at kigge forbi studiestartsfesten den 5. september. Vi ses derude.